Nå. Jamen, jeg har jo været så heldig at købe en 2018 Milwaukee 8 Harley Davidson. Og jeg er virkelig glad for den. Men jeg har så lige for nylig fundet ud af, at Harley Davidson ikke rigtig kan finde ud af at lave deres ting færdige. De har blandt andet ikke formået at sørge for, at der i primærsiden bliver lavet undertryk, så der bliver suget gearolie fra gearkassen over i primærsiden. Jeg var på vej på sommertur nu, og ville lige tjekke, hvordan oliestanden var, og fordi jeg vidste, det var forholdsvis nyt olie det hele. Og kunne så konstatere, at man kunne ikke nå målepinden i gearkassen. Og jeg var ikke, da jeg har købt den for nylig, så var jeg ikke klar over, hvad gearolie der var fyldt på, så jeg ville ikke bare fylde i. Så jeg tænkte, nu tapper jeg det af, og så ser jeg, hvor meget der er tilbage. Jeg tapper det af, og der skal være 0,83 liter i gearkassen, og der var 0,2. Så jeg tænkte, der er noget galt. Jeg sørgede for at få olie fyldt på, og til det rette niveau og det hele, og så det fungerer. Så tænkte jeg, jeg må jo hellere tjekke, hvad der er sket med det olie der. Og da jeg så kom over og fik sidedæksel over på primærsiden, så kunne jeg konstatere, at der begyndte at løbe olie ud. Og så viste jeg, at der var for meget på, fordi at hvis der var olie over hullet, så var der for meget på. Det har jeg så fået tænkt, det skulle gøres noget ved, fordi det er nok ikke skide godt at køre med. Så jeg fik det tappet af, og jeg kunne konstatere, at der var 600 ml for meget over i primærsiden. Og det vil sige, at olien den er så løbet igennem det meget lille hul, der er igennem en pindbold, den bold, der går hele vejen over fra primærsiden, som koblingen trykker på, over til gearkassen. Og jeg ved ikke, hvor hurtigt det bliver trukket derover, eller hvor lang tid det tager, og alt sådan noget der. Så det vil jeg jo ikke køre med. Jeg valgte så at ringe til Harley, og så sagde jeg til dem, jamen, jeg tænkte sådan, en nyere motorcykel, der ligesom ikke er i orden, det må der være noget, Harley Davidson indkalder til at få repareret det der, sådan at man kan få det til at fungere. Det gjorde de så ikke. De havde en holdning til, det var ikke deres problem. Nå, jamen, hvad gør man så? Jamen, man kunne købe sådan et sæt til at få den lavet, og man kunne komme ned og få det lavet. Og det var en forholdsvis billig reparation. Den kostede kun 3.000, hvis de skulle lave den. Men det havde de så ikke tid til at gøre før om 4 uger. Nå, jamen, så tænkte jeg, så må jeg nok hellere selv forsøge det. Og det sæt, det har, så vidt jeg ved, jeg husker, det hedder Kit Vent Breather Primary 26 5027 varenummer, så vidt jeg ved. Ellers så skriver jeg det ind i teksten, hvad varenummer der. Det er pakninger, og så består det af sådan en gummi, som man skal have boret ind heroppe i det hul her ved premieren. Så jeg bestilte det. Skulle betale 725 kroner for at få det sendt også. Og så har jeg så tænkt mig at gøre det selv. Og jeg synes på ingen måde, det er i orden, at Harley ikke kan finde ud af at lave og reparere noget, de ikke kan lave færdigt. Så har jeg tænkt mig at lave en video, og det er min første video, jeg har aldrig lavet en video før, og nu vil jeg sådan i håb om at hjælpe andre. Og jeg kan forstå, at det er åbenbart Milwaukee 8 motor for 17, 18 og 19, der har problem, og i 20, der fandt de så ud af at løse det. Altså 2020. Så i 2017, 2018, 2019, der kunne de ligesom ikke lige finde ud af at få det løst.
Og nu for 20 år så op, der har de så lavet det her for standard for fabrikken, for at ikke at have det problem. Nå, men nu drejer jeg lige, jeg skal lige få nu af, for I kunne jo nok ikke se med hernede. Nej, det kunne I ikke. Men hernede, i det hul der skal jeg have boret et hul. Og derfor er det dækket til her, for ikke at få spånder hen. Jeg har taget sideprimæren af. Jeg har løsnet floorboardet her. Ikke taget det helt af, bare løsnet det sådan det. I kan se, det er bare løs. Og jeg har taget det bagerste floorboard af. Og så har jeg bare skruet det hele ud. Altså selvfølgelig tager bolden af. Så nu er det helt klar til at, hvad skal man sige, det ligger herovre. Så nu er det helt klar til at blive samlet igen. Når jeg har boret det hul. Og det vil jeg ikke, bruge tid på. Nu kan jeg se her, nu kan jeg lige... Nej, jo, jeg kan godt zoome ind her. Der, ja. Det er dernede. Lige der. Og det har jeg så en tegning af. Drill hole. Og det skal jeg så have placeret rigtigt dernede. Og det vil jeg ikke filme, mens jeg gør det. Det kan godt ske, at jeg kommer til at tage lang tid. Men når jeg driller det hul, så skal jeg have den her. Nu skal jeg lige få den ud her. Så skal jeg den her snøvs i. Det kan godt være, vi skal lige have den der ud. Så skal jeg den her snøvs i. Det er et spørgsmålstegn eller et S, eller hvad I kalder det. Og den skal ind og sidde sådan der. Ind i hullet. Og så skulle det gøre sådan, at der ikke bliver undertryk ind i primæren, og den suger luft over. Så det får vi se. Jeg kommer tilbage. Hej. Sådan her ser det ud, når hullet er boret. Jeg har blæst ren og fået alle boresmuller væk. Så nu prøver jeg at trække breatheren igennem hullet. Jeg putter lidt fedt på den. Så den placerer rigtigt. Så den sidder perfekt. Trukken helt igennem. Den har en krav på den anden side til at holde den fast. Og så kan du se, at breatheren den går op til højre der. Op bag ved sideskjoldet. Nå. Men nu fik jeg placeret ånderøret, eller breatheren. Og for lige at være helt sikker på, at jeg har fortalt, hvad det her kit det hedder i nummer til Harley Davidson. Det hedder 26 500027. Så 26 5027. Det er reservedelsnummeret, du skal bruge for at lave din Harley Davidson 2017, 18 og 19 færdig. Da Harley Davidson ikke selv vil gøre det. Så nu er der kun tilbage at putte sideskjoldet på og skrue floorboard på og gearpedal og så få hældt olie på den, og så skulle alt være i sin skønneste orden. Så det vil jeg gå i gang med, og det vil jeg ikke belemre jer med. Jeg håber, I kan bruge min video til et eller andet, og like den, hvis I kan, og god sommer.